Tusind tak, fordi du har valgt at klikke ind på den film her. Det, som vi vil gå igennem i den her film, det er oprækningen af en harpun. Jeg vil hurtigt sige, at der er ikke nogen måde, der er rigtig eller forkert, hvad angår oprækningen af harpunen. Det, der bare er vigtigt, det er, at det fungerer for dig, og det skal være så let som muligt, når du er ude at jage. Det her er en oprækning i forhold til det, som jeg har fundet mest brugbart i forhold til min jagt. Og det er det, som vi vil gå igennem i den film her. Det, vi skal bruge, det er en harpun. I det her tilfælde her, der er det en Omar 75 cm. Der skal være et spyd med til. Så skal vi bruge en tang, vi skal bruge noget wire, vi skal bruge nogle af de her små klamper, som vi bruger til at spænde wiren sammen med, og vi skal bruge en bungee. Det første, jeg vil vælge at montere på mit setup, det er min bungee. Nogle de vælger at montere den i det yderste øje her, det store øje, som er til en ekstra elastik. Der sidder en lille metalbøjle her, og så sidder der nogle små fine huller oppe i stroppen her på den her harpun. Da det ikke er alle, der har de her små fine huller heroppe, så vil jeg vælge at montere det i metalbøjlen, da de fleste harpuner har en metalbøjle. Ellers så benytter jeg af det store øje. Det jeg gør her, det er, at jeg kører snoren igennem fra bungeen. Sådan der. Så jeg har øjet åbent her, så jeg kan trække hele min bungee igennem her. Og derved spænde den. Sådan der. Og så har jeg min bungee liggende ned langs harpunen. Ja. Det næste jeg vil gøre, det er at montere spydet på min harpun. Sådan. Og nu skal vi have trukket noget line. Der er nogle forskellige muligheder, hvad angår montering af line på spydet. Som man kan se her, så har vi nogle forskellige huller. Der er et øje helt ude, og så er der et øje lidt længere inde. Jeg vælger at montere mit lidt længere inde, da jeg har oplevet, at wiren kan sætte sig fast i lademekanismen herinde. Så derfor så vælger jeg at montere det i det øje, som vi sidder udenfor. Det, der er vigtigt, når du finder linen frem til at montere på harpunen, det er, at der er line nok. Så inden du klipper linen til, så mål op og vær sikker på, at du har rigeligt med line ude. Det kan også være, at du benytter dig af det, som følger med i pakken, når du har købt harpunen, og der burde være tilstrækkeligt til at kunne lave en opsætning, som den vi laver i dag. Det første vi gør, det er, at vi tager en af vores små klamper, monterer det på linen, og så trækker vi den igennem øjet hernede. Og det så er gjort, så kører vi den modsatte ende af linen, som er kørt igennem øjet og op igennem klampen, så vi har en løkke her. Den løkke her vil jeg gerne have, der er lidt længde på, sådan så at jeg har mit ladegreb til min elastik frit. Når vi har fundet den position, som vi gerne vil have vores klampe på, så tager vi vores tang og bider det sammen. Og så falder den ingen steder. Det jeg så vil gøre nu, det er at trække det op langs min harpun ind under elastikken, så det ligger korrekt. Det jeg gør på min harpun, det er at jeg trækker den under den hage, der sidder her, og op over harpunen og ned, så den glider i de hager, som der sidder her. Til at starte med, der sad der sådan en fin bøjle her på min harpun, og den sad monteret lige her. Den har jeg været at fjerne, og det har jeg, fordi at jeg desværre har oplevet lidt for mange situationer, hvor at jeg har været ude at jage, og så har den her bøjle her altså været min rækning i stykker. Og så står jeg lige pludselig i den situation og ikke kan fortsætte mit dyk. Så derfor har jeg valgt at fjerne den og lave monteringen, hvor det er linen, der holder selve spydet fast. Det vi gør her, så det er, at vi trækker linen ned,
Der sidder en fin bøjle hernede, som holder din line på plads, som vil frigive sig, når du trykker på aftrækkeren. Og så vil vi så trække den op hertil, hvor vi finder vores spongy. Så jeg vil vælge at klippe. Bare gør det godt. Sådan der. Lægge den her til side. Så skal vi have monteret den anden klampe her for enden af linen og trukket den godt ned. Sådan der. Og så trækker vi linen igennem bøjlen på bungee. Og så spænder vi den ellers lidt til og kører den modsatte ende vejeren igennem. Og det jeg bare gør her, det er at spænde den til, sådan så at jeg har min oprækning forholdsvis stram. Det har jeg her. Det er en forholdsvis ældre bungee, jeg bruger, så derfor så skal den strækkes noget mere ud end en ny vildsku. Og så løser den. Det vi så kan gøre nu, det er, at vi kan klippe. Til. Så vi ikke har noget, der stikker ud. Og kan lige til. Sådan her. Tusind tak, fordi du har været med på den film her. Hvis du kunne lide filmen, så skal du være med velkommen til at smide en like. Og hvis du kunne tænke dig at se flere film af den her slags, så skal du være med velkommen til at abonnere på kanalen her. Rigtig god dag, og rigtig godt dyk.